Kan du sige morfar? Papa. Kan du sige far? Far. Kan du sige mor? Mor. Kan du sige bedstefar? Kan du sige bedstefar? Kan du sige gravko? Aqua. Kan du sige traktor? Haka. Kan du sige hvad så? Kata. Kan du sige okay? Okay. Kan du sige tak far? Nej, du må ikke slå. Hvad? Ej, det var godt. Kan du grine? Hvad siger hesten? Hvad siger aben? Hvad siger månen? Abau. Ja. Hvad siger mor? A. Hvad siger far? Abba. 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 Hvad siger bilen? Nanon. Hvad siger gravkonen? Nanon gavgård. Kan du synge sangen om gravkonen? Hvad kører din morfar på? Kan han få scooter? Nå. Hvor er du tosset? Nej, du må ikke slå. Lad være. Ja. Mm.